Hvis jeg siger kvinder og bilkørsel, hvad siger du så? Det plejer at være en dårlig kombination. Kører for langsomt og parkerer dårligt. Mange af dem kan ikke køre bil, selvfølgelig. De kan ikke lave parallelparkeringer i hvert fald. Derhjemme så er det mig, der kører bil i hvert fald. Der er den fordel med, at kvinder kører dårligere bil. Sådan er det bare. De skulle være dårlige til at bakke især. Nå, Johnny, du har jo kunder, lige mange mænd og kvinder, så lad os tage den up front. Er kvinder dårligere til at parallelparkere end mænd? Et sprængfarligt emne, må man sige, men Ja. der er en lille smule om snakken. Kvinder har sådan generelt set lidt mere forsigtig tilgang til bilkørsel, end mænd har, som mere springer ud i det. Der er skrevet tykke bøger om biler og mænd, som ofte har det som et frirum i deres dagligdag, hvor kvinder mere har bilen som et praktisk transportmiddel fra A til B. Men vil du mene, at kvinder er dårligere til at parallelparkere, fordi de ikke har så meget rutine i at gøre det som mænd, eller fordi vi simpelthen genetisk ikke er skruet sammen til at parallelparkere? Jeg mener primært, det er noget med rutinen at gøre. Altså, der er flere ting, der spiller ind, men kvinder, de har det fint med at lade, i et parforhold for eksempel, at lade manden køre og sidde ved siden af. Og det er klart, at det, man ikke træner i, bliver man aldrig nogensinde god til. Så det hænger meget sammen med det. Jeg skal lige høre dig helt kort. Kvinder kører langsomt. Ja. Er det også rigtigt? Det er beslægtet med det andet, jeg sagde. Altså, fordi når man ikke kører så meget, så bliver man jo lidt forsigtig i trafikken, og så går det lidt langsommere end dem, der kører meget. Okay, så altså man kan sige, fordommen om, at kvinder ikke kan parallelparkere, den holder faktisk. Langt hen ad vejen, ja, det gør den. Men mere rutine, så havde den fordom ikke gang på jord. Helt bestemt. Fornøjelse, Johnny. Tak fordi du kom.